Vi hear me? Vi er på Sein Jonas-restaurant. En diner? Ja. En amerikansk diner, ikke? Ja, og det smager rigtig godt. Ja. Og hvad er vi hen mod? I San Francisco. Den er smuk i dag. Iben, kan du fortælle, hvad det er for et sted, vi er? Jo, det er så en dyrrestaurant. Ja, og hvad kan man se herinde? Man kan se dyr. Hvad for nogle dyr? Alle mulige forskellige dyr i sådan nogle regnskove. Ja. Der er en slange, der bevæger sig. En sommerfugl. En stjernehimmel, ja. Og stjernefugl. Ja. Er det et sjovt sted? Ja. Jeg tror næsten, der er så meget, jeg slet ikke kan fortælle om det hele. Ja. Og hvor er vi henne? Vi er i lufthavnen i Dallas. Hvor skal vi til hen? Vi skal til Des Moines i Iowa. Ja, men hvor skal vi ind? Ja, vi skal til at tjekke ind, for vi skal ind i flyet nu. Okay. Ja. Men det er fordi mor. Ja. Skal vi med et tog? Nej, vi skal jo ind i et fly. Nå. No. Jeg håber, I kan hygge jer alligevel, familien.
og hente mælk og en lille yoghurt til mig og vand. Ja. Det er morgen. Den første morgen i Iowa. Ja. Og det er lidt koldere på tæerne her, selvom solen stadigvæk skinner. Mhm. Ja. Vi kan godt mærke, at det ikke er så varmt, ikke også? Ja. Ja. Det kan man nemlig godt, men vi er på vej hjem til vores hotelværelse på Motel 6, for vi har lige været ude og hente mælk, som sagt. Så skal vi, mor. Vi skal hen på sådan et videnscenter, hvor der er sådan et, en udstilling. En udstilling med Da Vinci, og så er der sådan en udstilling, der er ligesom sådan noget eksperimenteret. Kommer du med? Ja. Kan du huske, at vi var i eksperimenteret i København? Ja. Ja. Sådan noget, hvor man må røre ved tingene, og, og man kan eksperimentere med tingene. Er det sådan noget, vi skal hen til? Det er sådan noget, vi skal hen til i dag. Ja. Må man røre ved alle tingene? Ja, det må man i hvert fald i den ene udstilling. Der må man, der er det lige noget for børn, sagde de. Okay. Så viser vi også lige dig noget muligt. The office helper. What's her advantage? Come in. Goddag. Når er du det? Kan I sige noget om det? Hvorfor det er dyr, og du er god? Excuse me? Ko, hvorfor det er du? Jeg er en ko, og jeg er en høne. Nå? Tror du, det var en anden?